Mænd og muskler, det er i tråd med det, man har fundet ud af, der er godt. Det er at træne hårdt og kort. Og det skal selvfølgelig være i forhold til, hvad vores krop kan holde til. Så det med at gå ind og træne hårdt og kort i en halv time, det er typisk for hårdt for mange. Så derfor bruger vi også tid på at varme op og komme roligt i gang. Og stadigvæk styrke muskler, få pulsen op, være bevægelig, noget smidighed. Og så er det at lave noget konkurrencebetonet, når vi har med mænd at gøre. Det er typisk, at de dage, hvor vi er få på holdet, så er der ikke så meget go i den, som når vi er mange. Så noget konkurrence, det styrker kampånden. Og det er at flytte på dækkene, løfte noget tungt, svinge med dunkene, akkurat som man bruger kettlebells i dag. Så det er grundtræning. Jeg arbejder ud fra de der coach-teorier, at hvis noget skal blive til noget, så skal man sætte sig et mål. Så jeg arbejder med smart-teorien. Altså man skal have succes med det. Det skal være målbart, det skal være attraktivt, og det skal være realistisk. Og så skal det være tidsbestemt og enkelt. Og det er det, der ligger i det her. Og hvis ikke du kommer på et bestemt tidspunkt i en bestemt periode med en træner, har nogle aftaler, og det er realistisk i forhold til din tid og din familie, dit arbejde, din krop, dit fysisk formåen, så bliver det ikke til noget. Og så skal det være forholdsvis enkelt. Og så skal det skabe værdi for en og være meningsfuldt. Og det er det, jeg sådan prøver at kombinere, så det bliver meningsfuldt og giver værdi for den enkelte. Ellers får man ikke succes med det. Den, det hedder stå. Den har I her. Og så 10 stykker herude i bredden. Kom her.